Det næste, vi skal prøve at gøre, det er, at vi skal prøve at indsætte noget lyd ind til vores video. Med lyd, i det her tilfælde, der er det noget musik. Det kunne også lige så godt være noget voiceover, som I selv har lavet, eller I har fået nogle andre til at lave. Men jeg finder lige mit musik, og det har jeg gemt ud her. Der. Og så kan I se, det kan enten ligge på den her måde, eller I kan få det hentet ned på den her måde. Hvis I har fået det ned som en zip-fil, som det her er, så skal man lige pakke den ud, så kan man ikke bare trække den ind i, ind i Premiere Pro, sådan der. Så sker der ingenting, så laver Premiere Pro bare en fejl. Så skal man lige højreklikke på den, og se udpakke alle, sådan der, og udpakke alle. Og så kommer den frem, og så kan vi trække den her fil ind. Det er den samme, som jeg har her. Så jeg trækker den ind, ligger den, og så har vi den liggende hernede. Nu skal vi så finde ud af, hvilken musik vi skal bruge for vores klip. Man kan enten trække den op her, og så begynde at klippe i den, som vi tidligere... trække den op her, og så klippe i den, som vi tidligere har gjort med videoen. Men der det nogle gange kan være svært at vide, hvor langt et lydklip man skal bruge, så kan man en fordel bare at trække det ind i vores tidslinje. Man skal bare sørge for, at man ikke ligger det oven i nogle af de andre klip, fordi man sletter de andre klip så. Så derfor ligger jeg det ned i audiospor 3, som er et tomt lydklip. Jeg kan da omdøbe det hernede ved at klikke på teksten. Jeg tjekker det om. Det kan jeg ikke, så trykker lige. Jeg højreklikker, og så siger jeg rename, og så kalder jeg den bare musik. Sådan der. Så er den dedikeret til vores musik. Nu skal jeg finde ud af, hvilket af min musik, jeg skal bruge. Så jeg tager lige her, kører den ned, og så kører min cruiser tilbage, og så trykker jeg play. Jeg skal lige lidt længere ind, kan jeg se. Jeg trækker bare mit lydklip kortere, for jeg skal ikke bruge det første. Det skal jeg heller ikke bruge. Her begynder at komme noget, jeg kan bruge. Så siger jeg, at jeg skal have herfra. Og så skal jeg have den til at slutte her. Enten så kan jeg trække klippet helt fra slutningen af, eller også så kan jeg lige tage det, der hedder Razor Tool herover, som har genvejstasten C. Og så kan jeg sige, at det er cirka her. Klikker der, og så har den delt mit klip op i to. Jeg kan klikke på den del, jeg ikke skal bruge, og så trykke på Delete. Nu skal vi have lavet en fade ind på vores lyd, ligesom vi har gjort med videoen herover. Og det gør jeg igen ved at holde Ctrl nede og klikke på den gule streg. Og så trækker den ned, og så kan vi se, at den fader vores musik ind. Og så skal vi have vores lyd til at fade ud igen, eller vores musik til at fade ud igen, for det lyder giver en mærkelig overgang, det vi fik der. Enten så kan vi lige trække den en lille smule længere, så den går ind oven i det andet, så det giver en pæn variation, og så kan vi holde kontrol ned, lave vores kontrolpunkter igen, sætte den der, og trække den her ned. Så kan vi høre, hvordan den fader. Der skete vist lige en fejl fra computeren, så vi prøver lige igen. Selv. Ja, jeg hedder Gert Larsen, og jeg har været her i Grenaa Handelsskole i 11 år. Og så jobbet der, det er jo spændende, fordi det er mange ting, man hjælper folk med. Og jeg kunne lige høre, at der var en fejl i lyden heroppe. Den kan vi jo fjerne ved at lige sætte en hurtig fade ind her også. Sådan der. Så får vi ikke den første fejl med. Ja, jeg hedder Gert Larsen, og jeg har været her i... Trækker den lige lidt længere herhen. Og så putter den der ikke. Ja, jeg hedder Gert Larsen, og jeg har været her i... Grenaa Handelsskole. Og så kan I se, så vi får en ganske pæn intro.